Så nu er vi medlem af ham, der kalder os Pisspot. Og medlem af det her. Jeg forstår det ikke helt. Vi har fået andet tøj. Nice. And to activate his abilities. Here, have a look at this. New assassin abilities have been unlocked in your skills menu. Range weapon, cash, money pouch, stun grenade, come on, disguise, apprentice locksmith, thick skin. Okay. Melee. Så kan vi unlock det, eller hvad? Nej, vi kan købe det. Det koster 2. Det koster 2 af dem der. Vi har 4. Det står deroppe i toppen af skærmen. Vi har 4 af dem. Okay. An unbalancing attack that stuns the enemy for a moment. Range weapon. Nå, money pouch. Okay, fedt nok. Hov. Skal lige se, den der var det ikke? Jo, det var sådan en smoke bomb. Okay. Stealth. Tror jeg lige, jeg venter med alt det her. Fordi jeg forstår ikke så meget af det endnu. Well, you've been busy. I had Deacon do some poking around in Arno's memories. Seems he was a busy guy. See that symbol? That's a co-op mission. I play a lot of games multiplayer. I don't know about you. But I thought you'd like to mix it up a little. These are missions Arno ran with his assassin buddies. So they'll give you an idea of what our organization's about. Just walk into the glitch and you'll get all the details. I've marked them on your map. Okay. Weapons. Haha, så kan vi customize. Fucking god, man. One-handed. Okay, så kan vi købe dem her. Fedt nok. Jeg har 4.150 penge. Jeg ved ikke, hvad man kalder det her i. Hack upgrade. What? Equip. Det kan jeg ikke. Bare den kan købe for 250. Okay, det er sgu da fedt nok, det her. Heavy. Nice. Det kan jeg godt lide. Equipment, hvad har vi? Colors. Det er tøjet der. Yes, det er det, jeg ville i så lang tid. Yes. Det koster også en masse. Jeg har forudbestilt jo det her spil. Så det kan være, at jeg har fået det her, at jeg har kan vælge det, jeg har fået med. Jeg kan huske, det er noget grønt tøj. Det skal jeg så lege med på et tidspunkt, det her. Forearms. Waist. Legs. Fuck, var det fedt, man. Outfits. De er alle sammen låst. Fuck, det skal jeg lege med på et eller andet tidspunkt. Okay. Så er vi ved at være klar. Så det vil sige... Training unlocked. Det vil sige, at... tackle the chief. At vi... Jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Altså, vi er en del af det der... What the fuck? Kom nu. What? Tag ham. Så vi er ikke rigtig Arno. Vi er bare... en, der spiller Arno.
Det er lidt forvirrende, synes jeg. Der er en hel masse ting, der er unlocked også. Lad os prøve at kigge på mappet her. Jeg har unlocket her, eller synchronized her, synchronized her og synchronized her. Godt. Og den næste mission, hvor er det egentlig henne? Missions, det der. Okay. Graduation. Congratulations on masturbations. Jamen, det kan være, at vi lige skal prøve at... My brotherhood. Character customization. Det kan være, at vi skal lige lege lidt med det nu her i videoen. Gear loadout. Equipment. Det tror jeg lige, vi leger lidt med det her. Jeg kunne godt tænke mig sådan noget rigtig favorit, ligesom det her. Sådan noget, der bare skiller sig ud. Men det er rimelig dyrt. Så skal jeg være helt ærlig. Okay. Så er der også... hvor meget du beskytter og sådan noget. Fedt. Fedt. Den her, den er meget fed. Den er bare dyr. For dyr. Hvis der er nogen af jer... hold kæft, mand, den er dyr. Hvis der er nogen af jer derude, der spiller Unity, så må I da gerne lige fortælle mig, hvordan jeres karakter ser ud. I må også give mig forslag til, hvordan I synes, min karakter skal se ud. Ej, den er rimelig fed, den her. Den tror jeg, jeg skal have. 250 koster den. Den køber jeg. Handmade Prowler Code. Yes. Feet, man. Spag. Forearms. Handmade Sans Culot Bracers. Det er jo ikke helt så dyrt. Det venter vi lige med. Waste, hvad har vi her? Det er heller ikke så dyrt igen. Så kan jeg se her, skal jeg aktivere på Uplay. Det har vi ikke tid til, bestemt ikke. Legs. Der skal vi også have noget fed. Jeg kan godt lide dem her. Og dem her. Ej, ikke dem her. Alligevel. Det her, det er altså meget fedt. Sådan nogle slimline bukser. Haha. Skal vi se. Det her, det er sådan nogle slimline bukser. Damn! Nu kommer vi ned i de dyre. Skal vi se der. Jeg synes lige, vi skal vælge en. For dem her, de er jo ikke så dyre. Så enten den der, eller den her. Og så tager vi den der. Yes. Det ser meget fedt ud. Outfits, det kunne jeg ikke gøre endnu. Okay. Nå, så har vi jo det. Weapon, skal vi lige se, hvad der også er her. One-handed.
Upgrade, det kan vi ikke. Den der kan jeg købe. Range, speed. Og hvad? Warhammer. Egentlig meget fed. Hoho, mand. Dented Falcon. Mace. Og nu kommer vi ned i det dyre igen. Prøv lige at se, hvad det ellers er. Long. Heavy. Pistols, rifles. Jeg synes, vi skal have sådan en her, hvis vi har råd til det. Den er meget fed, er den ikke? Speed. Den er lidt langsom. Åbenbart, men det er de store nok her. Sagde hun også i går. De store er langsomme. Men de gør meget skade. Hvordan kan det være, at den her den gør mere skade end den her? Okay, nu begynder de at blive dyre igen. Så synes jeg, vi kører sådan en one-handed. Bare lige her til at starte med. Nej, vi kører den her. Den er billig. Bare lige til at starte med. Det er sgu fint nok. Så har vi den. Godt. Loadout, der har vi det svære der. Skills. Nå ja, det var det, jeg kunne låse op for. Det er egentlig meget fedt det her. Det kan jeg sgu godt lide. Godt, skal vi se, om vi har tøjet på. Det har vi. Haha, hvor fedt, mand. Jeg elsker det her. Crowd event completed. You have completed 1 out of 5 crowd events. Right. Og hvad var den næste mission, det var? Det var lige der. Så vi fast traveler lige herhen. Yes. Sådan. Det skulle nok komme til at gå godt, det her. High five. Det blev vi nødt til, drenge og piger. High five.